Jakob, du er træner for U17-holdet her på School of Excellence. Hvad er det for nogle primære fokusområder, der er lige præcis på den årgang? Det man kan sige, det er, at vi har jo de samme fokusområder, teknisk, taktisk, mentalt, fysisk, som de også arbejder med på vores U14, U15-hold og selvfølgelig også på vores U19-hold. Det man kan sige, der er forskellen på U17-holdet og de tre andre ungdomshold, det er jo, at det er her, hvor spillerne i virkeligheden kommer til måske at tage det største skridt i deres ungdomstid som fodboldspiller. Hvor at spillet som helt tilbage i KB, U10, U11, U12 er meget leg, man møder nogle mindre gode modstandere. Lidt det samme på U14 og U15, men dog hvor modstanden den er gradvist øgende. Jamen så er det et skridt, de tager fra deres U15 til deres U17-tid, hvor at de specielt fysisk, mange af spillerne, bliver matchet og får nogen overmatchet i dele af deres U17-tid. Jeg har spillere på mit hold, som vejer 80 kilo, og jeg har spillere på mit hold, der vejer måske 50 kilo. Og det giver jo en forskel på med lidt hurtig regning på 30 kilo. Og det gør jo, at i hvert fald det fysiske område, jamen det er et meget stort skridt for nogen. Også i forhold til, hvad man siger, det mentale, så sker der jo det nu, at vi spiller jo. Vi spiller altid for at vinde, selvfølgelig. Og det er jo et DNA i den her klub her. Modstanderen, de bliver lidt bedre. Der er flere ture, som minder om det at være Superliga-spiller. Vi spiller jo en U17-liga, som er landsdækkende. Det vil sige, at der årligt er i hvert fald 6-8 ture til Jylland, til Fyn, som giver en anderledes forberedelse fysisk, mentalt for spillerne, for at få den ønskede præstation og det ønskede resultat med hjem til København. Så der er en forskel på U17-holdet og på nogle af de andre hold, vi har. Hvad er det for nogle værktøjer, du som træner kan bruge over for de her 16-17-årige drenge, som jo gennemgår mange ting lige i den alder, det ved enhver? Ja. Vi prøver at kigge på det hele menneske og danne mennesket, og ikke bare fodboldspilleren. Vi prøver at få spillerne til at være reflekterende. Vi prøver eller få dem til at være refleksive. Vi forsøger ikke bare at give spillerne svarene hver gang, men udfordrer dem, få dem til at tænke. Og den vej igennem skulle vi gerne opnå et højere læringsniveau. Men de skulle også gerne være mere motiveret for at tage et eget ejerskab i forhold til deres egen udvikling og ikke mindst holdets udvikling. Så det er nogle af de metoder, som vi er begyndt på, ikke bare på U17, men fra U14 og helt op til U19. Og være lidt mere problemløsende, end vi måske tidligere har været i vores træningsmetodik. Det vigtigste, og det er måske ikke kun, når du er U17 eller U19-spiller, men også når du er U14 og U15, at det er den der vedholdenhed, at når du møder nogle udfordringer, så bliver du ved med at træne, du bliver ved med at have viljen til at nå dine målsætninger, de delmål, du sætter dig for sæsonen. Det kan være, at der er nogen, der sætter sig nogle mål, at de blot vil spille 5 kampe på U17-holdet. Det kan være, at der er nogen, der har så mål, at de vil spille hver gang, for det er der, vi mener, de er i deres fodboldmæssige udvikling. Men at man er vedholdende, at man bliver ved, at man møder velforberedt op til træning, at man ikke kommer daskende ind ad døren og uforberedt, men man er klar på at sige, okay, den næste halvanden time, før, under og efter træning, at man forbereder sig, at man træner godt, og at man bagefter bruger tid på at evaluere sig selv. Hvad var det, der lykkedes for mig i dag? Hvad var det, der ikke lykkedes? Hvorfor lykkedes tingene i dag? Og hvorfor lykkedes de ikke? Så det er ikke bare træner og går hjem, og så er træningen, hvad de gjorde godt eller mindre godt, glemt til i morgen. Men at de minder sig selv om, hvad var det rent faktisk, der rykkede mig i dag? Og der forsøger vi at hjælpe spillerne til, at det er noget, der skal komme fra dem selv. Og det er ikke noget, jeg skal gå og punke dem i hovedet, og hvordan synes du gjorde det i dag. Men det, vi prøver at uddanne dem helt nede fra U14, holdet af, til jamen det er spillere, der skal kunne bruge hovedet selv, og kunne evaluere sig selv efter træningen, og den vej igennem rykke sig de fornødne skridt. Hvad giver det dig at arbejde med de her drenge og forme dem til en karriere, sådan, der venter? Jamen, et eller andet sted er det jo ekstremt livsbekræftende at være blandt en masse unge mennesker, som
virkelig giver meget af sig selv, og for nogen vil jeg nok sige, virkelig giver alt af dem selv i forhold til at blive en bedre fodboldspiller. Jeg synes, at jeg gennem de sidste mange år, både som assistenttræner, individuel træner og nu cheftræner, har haft mulighed for at møde rigtig mange store personligheder i en ung alder. Og flere af dem er jo heldigvis også inden for de seneste par år slået igennem herover. Og det er måske noget af det vigtigste, at nogle af de spillere, der er slået igennem herover, det er virkelig spillere, der under deres uddannelse på School of Excellence har gået forrest. De har kæmpet, de har været vedholdende, både i medgang og modgang. Og det er nogle, synes jeg, store forbilleder, som mine drenge på U17-holdet i dag kan spejle sig i. Kampen sparkes i gang af Unibet.